Hej så sammen, HBR, og velkommen til et nyt afsnit af Factorio. Anden episode faktisk. Og jeg har lavet noget siden sidst. Jeg har fået fældet hele den her passage herover omkring. Og så har jeg, samlet pænt mange ting. Sådan, det burde egentlig. Og så har jeg fået fældet den her passage sådan herover til, hvor jeg gerne vil have base. Så det er sådan set, hvad jeg har lavet. Og nu tænker jeg så, at jeg vil få ført noget kullet herover, og så vil jeg have sådan en production line af jern på den ene side, og så vil jeg køre kobberet, sådan der kommer kobber production line herover, og så kan vi så køre den hele vejen ned langs her, og så op her, og så ind i fabrikken. Sådan det bliver ligesom en cirkel på en eller anden måde. Og til det skal jeg bruge en hel masse ovne, og hold det hele over. Nå, jeg har da godt nok mange materialer. Men ellers så skal jeg bruge en splitter, fordi jeg gider ikke at sætte inserters, så bliver det fordelt ligeligt. En hel masse transportbånd. Spam. Og så skal jeg bruge nogle af dem her. Og nogle inserters, dem skal jeg også bruge en del af. Lidt flere. Så det er altid godt at have sådan nogle. Og lidt flere af dem her måske. Der skal bare virkelig mange af de her transportbånd til. Hvor kommer de hen, de der transportbånd? Ja. Holy crap. Jeg forstår ikke helt. Det kan også være, det er bare mig, der er fuldstændig blind. Wait. What? Er jeg den eneste, der så hernede i hjørnet, at den var gået i gang med nogle flere for et stykke tid siden? Det kunne også være bare bug. Det kunne også være. Men jeg tænker, at jeg lige vil begynde at få ført den her herover. Sådan der. Og nedad her. Sådan her. Så kører jeg den herover, fordi så kan jeg ligesom have dem til at være ved siden af hinanden. Sådan dejligt. Det er nu godt nok at have lidt afstand mellem dem. Det er vist fint, og så kan jeg have noget på den her side også. Om ikke andet, så kan jeg i hvert fald udvide det, sådan der kommer, måske 2 transportbånd med jern og kul. Med jern og kobber. Og når det så bliver nødvendigt senere hen, så kan jeg også få taget noget af det her lækre jern og noget hernede fra. Det bliver godt nok lidt irriterende at have det så spredt, men jeg gad simpelthen ikke finde flere. De er kommet. Havde jeg virkelig ikke lavet flere transportbånd? Det har jeg nu. Nu har jeg i hvert fald. Og vi sætter lige sådan en her. Kører den her lidt længere ned. Og så skal jeg også køre kullet herover.
Jubi. Men det bliver kun indtil jeg får den der og den der. Indtil jeg får den her. Så skal jeg så have meget. Men det ordner sig nok alt sammen, tror jeg. Jeg tror min Blue Microphone står lidt forkert i forhold til hvor jeg snakker heraf. Men rykker lidt rundt på det hele. Sådan der. Står nemlig herovre omkring. Her. Ej, det er nok fint nok. Hvis det ikke er, så er det sikkert, så er det ordnet til næste video. Mens det lige står craft, hvad kan jeg så lige lave? Jo. Jeg kan lige få sat nogle inserters op, eller vil det... Nej, det er for tidligt. Men det heroppe, det kan lige stå og lave jern til mig, indtil at det andet, det bliver sat... Eller indtil det andet bliver kørt herned. Fordi det her, det skal ikke blive ved med at være der, det bliver bare kluntet. Og nu kan jeg lige så godt være på forkant med tingene, og så lave en, som så bliver... Så der bliver noget mere mellemrum mellem ovnene, fordi jeg har oplevet, at når man så kommer sådan rigtig langt, og så skal til at lave om på det hele, fordi de der... ja, hvad vil jeg sige? De der... Helt væk. Jo, de der stenovne der. Når man så får opgraderet dem nok, altså eller får der, når man får den der, den er nemlig en bredere og en højere. Eller den er lige ja, et par længere og et par højere. Ikke højere, men længde og bredde. Fordi, og så er det surt at skulle flytte det hele, når man sådan har lavet måske 20 ovne, der står hernede af. That sucks. Og mit mål for den her let's play, jeg ved ikke om det kan blive muligt for mig, men at få researchet stort set alt herinde. I hvert fald meget af det. Power armor. Unavailable. Jo, nu er det begyndt at craft, er det ikke? Eller er det bare mig? Hvor langt er den nu? Okay. Sådan. Nu begynder den at lave nogle til mig. Jo, nu spawner de med det samme, ser det ud til. Så kan jeg begynde at få kørt kullet herop. Og det her, jeg tænkte mig, at det skulle have sin egen power supply, altså. Sådan det er ikke går ned på, hvor meget der kommer ind i fabrikken. Jeg mener, at den her, den er uafhængig. Den er kun til minerne, fordi når man får lavet en hel masse forskellige ting, der bare sluger strøm inde i fabrikken, så bliver det lidt surt, at det også går ud over, hvor mange materialer, der kommer ind. Fordi så, ligesom den onde cirkel, for så bliver der ikke lavet så meget kul. Og den der, den kommer til at æde masser af kul, fordi den kæmper. Og... ja. Yeah. Skal jeg bare køre den? Hvad vil være bedst? Jeg tror bare, det er bedst, som at køre den i nogle ryg på en eller anden måde. Eller ikke ryg, men ikke følge, søen. På den måde. Og den her, den skal så på. Sådan der. Kan den nå hele vejen over der? Også kun lige. Sådan. Og så skal den igennem. Okay, prøv lige at sætte den oven, bare lige for at teste. Jeg glemte lige, den var 100 år undervejs. Så den tror jeg lige.
Sådan der, så kan jeg bare tage den her. Den skal stå her. Men så skal der være en inserter her. Her. Og så kan vi godt sætte båndet. Jeg bliver nødt til at gøre sådan her faktisk, for ellers så kan den der ikke komme til at være der. Fordi så kommer den til at fylde der. Og så også ovnen. Det irriterede mig lidt første gang jeg opdagede det. But it's okay. Og så skal vi have sat det der kul. Ting. Ja, nu kan jeg lige huske, hvad jeg skal have research. Kom så. Jeg vil gerne have researchet den. Nej, heller ikke den. This one. I want this one. Jeg har lige præcis midlerne til det, så jeg sætter bare lige den her hurtigt. Hvorfor ikke sætte 2? Og så lige herhen med den. Og herhen med den. Fordi så går det lige hurtigt. Så kan den lige stå og research det, mens jeg lige får sat noget af det her op. Hvad gør jeg egentlig? For jeg kan jo ikke lave det uden den der long inserter. Okay, hvis vi siger jernen, den kommer til at køre inderst. Så må... Nej, det gør ikke så meget, bare lige at skulle rykke på, transportbåndet en enkelt ud af. Men det der med, at man så også heller ikke har regnet rigtigt med ovne og alt det der. Så må jeg bare rykke transportbåndet en ud af en gang imellem. Eller ikke en gang imellem, men den ene gang. Og nu ligger den rigtigt. Var det kul, der skulle være inderst eller yderst, sagde jeg? Nej, kul det er inderst. Og så jern, det sætter den helt ud. Det er fint. Og så den her, hvis nok alligevel lige sætte den lidt langt ude. Fordi så kan jeg sådan kuls linjen til at køre ned af her, mens at ovnen så fra begge sider, både koger og jern, kan komme til at tage den. Nå, så skal det være kul der yderst. Og så bliver... så må jeg bare lige gøre sådan her. Fordi så kan begge to tage dem, hvis jeg så sætter en long inserter. Okay, der er 1, 2, 3, 4... Nej, 1, 2, 3, 4, 5. Yay! 1, 2, 3, 4, 5. Der. Wait. No. 1, 2, 3, 4, 5. Der skal den være. Nu 1, 2, 3, 4, 5. Jo. No. Let's go. Jeg ved godt, det spiller materialer her, men men det må jeg så lige leve med. Og så bare lige samle dem op, selvom jeg nok aldrig får dem brugt. De bliver nok bare destrueret på et eller andet tidspunkt. Selvom de bare vil håbe så. De kommer til bare at ligge i en chest, men... Screw it. De skal i hvert fald bare ikke ligge der. Det synes jeg ikke, det bliver... Nej. Og nu kan jeg lave long inserters. Yes. Så nu vil jeg også begynde at sætte ovnene op. Så skal der være en imellem. Der. Og jeg laver lige en del flere ovne så. Nu er det så ovne, der skal laves et hav af nu. Men så skal de have en i mellemrum igen. Og en i mellemrum. Og en i mellemrum. Der. Det er bare lidt nyt for mig at have video på, så jeg kommer til at kigge på mig selv.
Det lyder som om man er mega selvglad, synes jeg. Men det er lige meget. Okay. Okay. Og den kommer til at køre der. Den skulle være... prøv lige... crap, der. Og der kører den dernede, så den skal være der. Jeg håber, jeg er rigtigt. Jo. Og en op. Og en op. En op. En op. En op. En op. Hvor er jeg pro. Jeg har lige præcis nok. Så det er bare der, jeg tror ikke, jeg har nok inserters overhovedet. Der. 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 Ikke der. Okay. Go away. Please. Der. Og den der, det skal så også være ud af ovnen. Ja. Og det gør vi så det samme her. Nej, jeg havde 28, jeg har 12 tilbage. Jeg mangler 2. Kan jeg se. Og noget transportbånd, det kan jeg lige køre hele vejen ned her, så bagefter. Jeg mangler mere end 2. Der. Og... så. Og der kommer ikke nogen julekalender op, fordi jeg desværre ikke kan garantere, at der kunne komme noget op hver dag. Jeg ville gerne have lavet måske et eller andet med Factorio, så det synes jeg kunne være ret nice, hvis man kunne lave sådan en eller anden 24 afsnits ting. Men det har jeg desværre ikke mulighed for, fordi min netsituation er... Men vi er ved at finde ud af, om vi kan få noget lidt bedre net. Så skal vi sætte dem her ved siden af. Så burde vi have sådan noget lidt automatisk. Hvorfor lidt automatisk? Nej. Misklik. Stop så. Jeg havde lige sat min hånd en tak for højt. Og så kommer jeg til at trykke på tallene i stedet for. Det er ikke godt. Og så skal jeg have, hvor mange ovne har jeg egentlig til at stå ved hver side? Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ovne på hver side. Hvis jeg har 10, så vil det gå op. Fordi, som jeg sagde før, at hver, den giver jo til... eller det sagde jeg i sidste afsnit. Men hver af de her minebord, de skulle gerne give til, 2 ovne. Og så når man så er oppe i det her antal, som jeg har nu, så er det lidt mere, eller lidt mindre end 2. Men så må man bare sætte et bord mere på. Sådan er det bare. Og så skal jeg have 4 af dem her, 2 af dem her. Okay, jeg skal faktisk have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mere. Det gør ikke noget at have for mig. Nu skete det igen. De forsvandt bare, eller hvad? Ja. Det irriterer mig lidt grænseløst lige nu. Fordi... Hvad synes jeg, de så den her? Jamen, så har jeg en. Wait. I don't know what's going on. Mister jeg materialer? Nej, jeg mister ikke materialer. Ej vel? Jo, på dem her gør jeg. Det er da på en måde dejligt. Eller det er dejligt. Jo. Stå der. Der. Måske ville det faktisk være en god idé, hvis de stod omvendt af hinanden. Altså. Så de ikke kommer til at tage det samme stykke. Så ville det måske være lidt mere produktivt. Læk.
I think this is good. Nå, jeg behøver... Wow, jeg kunne bare gøre sådan her. Nej, der skal han logge en server. Der. Nej, ikke der. Og så skal vi lige have den her. Der. Og så skal den her tage den ind. Så manglede jeg dem jo lige pludselig ikke, de der... Så skal vi først bare have det hele forbundet med noget strøm. Noget strøm, og det har vi her. Kan vi forbinde den? Der. Der. Jeg kan lige præcis ikke nå, så hvorfor ikke så ikke bare gøre sådan her? Hvad sætte en i midten der? Og så jo, kan de nå der, ikke? Der. Så hver anden ovn skal have en der. Det er sgu smart. Der. Og der. Og der. Hvad? Ah. Okay, nu skal de være sikre på, at alt vender rigtigt. Ja, det ser sådan ud. Ah. Er den her nu oppe? Ja, jeg glemte lige, at det slet ikke er nok med den her ene mere. Dem laver vi så også lige et par stykker af. Nu skal vi godt lave 1, 2, 3, 4. Så, nu har vi også nogle af dem. Jeg må heller lige få udpint det her lidt bedre. Fordi den der ene, den producerer jo slet ikke nok. Så jeg skal faktisk have... Hvis vi ser, jeg har 10, så skal jeg 5 af dem her. 5 mine ting. Okay, det var den der, ikke? Jo, der. Og efter jeg fældede alt det der, så har jeg pænt meget træ. Okay, jeg har sat den her så. Så får vi noget på begge sider, det er rart. Altså af bunden. Har jeg har noget transportbånd. Godt. Det er godt. Vi bliver nødt til at gøre sådan der. Fordi så kommer det på den der side. Jeg skal bare lige være helt sikker på mig selv. Nej, jeg bliver nødt til at gøre. Sådan her. Der. Der og der. Så kommer det derover på den der side af bunden. Så kører vi den ned her. Og ud her. Ned her og der. Kommer det stadigvæk på indersiden. Lag. Come on. Load please. Why is it going so slow? Come on. Jeg forstår ikke lige. Vi er nede på 1 FPS. Uno. Der kom den. Og der gik den. Men jeg kan se, at episoden den allerede snedede sig op på 25 minutter. Cirka 24. Så jeg tænker faktisk også, at jeg hellere må stoppe optagelsen her. Men håber vi ses i næste episode af Factorio. Hej så alle sammen.